idea. De har tre med dem. De har tre. De har... Er I klar? Ja. I får det første heat. Det er jer, der kommer og får de fleste skud. Så lad være med at besvare alt. Bare hold hovedet nede, og så bare lad dem skyde, og så skyde lidt igen, når de begynder at flytte sig. Det er røde flag, vi går efter. Ja, det er det røde flag først. Ja. Er det det røde flag, vi går efter? Det lå pisse godt dernede. Så tænkte jeg sådan, og der røg du, og så røg der en anden der. Vi har kun fået en af dem. Nej, vi fik det to, tror jeg. De snakker med en død, Jeg lå ikke særlig godt dernede. Det gør jeg. Det lå faktisk ganske udmærket her. Ja, det var også, jeg fik en forud. Det er så også det eneste, man kunne se. Jeg fandme tæt på at få en anden. Ja, dernede, det var sgu ikke en skid. Ej, jeg skulle ikke
en, der går tør der. Det er en mod en, der lever der. Nu er det, nu er det helt inden flad nu. Okay, Jesper, han kommer godt frem dernede. Jeg skal bare have ham, der sidder. Jeg er lige ved de der... Der er sådan. Hvor mange har vi døde? Det vil sige, de har en tilbage så. Jeg er god til matematik. Nej, han derovre. Så fik jeg ham sgu. Okay. Og det er han derovre helt op på bakken. Ja, han er på bakken, ja. Han er fandme langt ned. Hvor er Jesper henne? Ja, Jesper, han er på vej. Ja. Kom nu frem! Peter, du kan... Peter! Etteren er død! Hva? Hvad siger du? Ja, jeg er død. Ja, jeg er død sgu. De har været ikke to. Nu kan de ikke blive ved med at være så mange. Prøv lige at gå ned og høre. De er to, ser det ud til. Det er kun dig, Peter, det er kun dig og Mads. Han er fremme nu, han er fremme. Kom nu, Mads! Thank you.
kan få en gang krudt og kugler også.